skrue op for den gode musik. 100% god musik. Radio 100 FM. Og jeg kan følge bedre i det hele. Der kunne vælge tårnet på for dig. Altså, jeg har aldrig været så meget rundt i magasin, og jeg blev ved med at vente på kufferne. Der var den! Der var den! Okay, der var den! Hej med dig. Hvad hedder du? Jeg hedder Annette. Godmorgen, Annette. Godmorgen. Jamen, hvordan kunne det tage dig så lang tid? Prøv, gider du forklare alle lytterne, hvad det er, jeg har siddet inde under? Jeg tror ikke, at jeg ved ikke, at det er en underkjole, men en eller anden form for en kjole. Prøv at tage fat i den, og lad os se, hvad det er for noget, det der. En orange, noget print kjole. Ja. Hvor har du været henne i huset? Altså over det hele? Jeg har været det hele. Det har jeg. Ja. Øverst op og over det hele, men da du sagde kjole, så tænkte jeg, ja. Den er hjemme. 50.000 kroner. Giv hende lige en stor hånd, venner. Og veninden er også helt glad. Det er så Paradise Hotel. Et split det her på toppen her. Ja. Nu spiller vi lige et nummer. Og så hvad det hedder, vender tilbage. Jeg skal også lige se, hvad du har i kufferten. Og så hvad det hedder, får du dit kort. Ja. Super. Super. Jeg har helt glemt, hvad du hedder. Annette. Ja, for helvede. Jeg glemmer aldrig mere. Ja. Tillykke med det. Tak. Skru op for den gode musik. 100% god musik. Radio 100 FM.